Og Harry, hvad er du så i gang med? Løsrive ryggen. Okay. Og hvad er så det, der stikker op? Ryggen. Okay. Ja, de her. Ja. Det er ribben. Vi skal tage det der svømmeflade ud. Nu begynder den at være fri. Hvor jeres fisk nej! Eller hvor er resten? Ja. Nej! Nej. Jo. Jo, ja. Jamen det er ikke svømmebland det der. Den der vi punkterede, det var svømmebland. Finde ud af hvad den bruges til. Vi skal finde ud af hvad den bruges til. Jeg har faktisk lige tilberedt en filet. Find maven, åbn den og undersøg maven. Nej, det er den der store kat. Ja. Den må man ikke springe her. Så har vi lige lavet fiskefilet.